Noget af det, du virkelig kan være udfordret af, når du camperer med en lille campingvogn, det er plads. Men når du får det her fortelt på, ja, og så der oven i købet også kan komme et annex på, så er plads ikke længere et problem. Jamen, vi har lavet et lufttelt til Adriaten inden for Kampa, og det er et telt, som er 2,5 meter i dybden, og så fylder det faktisk hele vognen. Det er stadigvæk det, vi kalder et deltelt, for det er ikke A-måltelt, men det er sådan, det fylder hele Adria-vognen. Og det er et telt, der både passer på 361 og 391, og det er lige meget, om det er en LH eller PH. Det er kun et spørgsmål, om det går lidt længere ned eller lidt længere ud. Og så kan man jo tage alle sider af, så du for eksempel har et stort solsejl, der har vores luftudhæng og det hele. Og det er single point, altså du pumper et sted, og så står det. Adria sælger rigtig mange af deres accent, og det ser vi jo ikke bare i Danmark, men også andre lande, og det er jo fordi, det er en fin vogn. Så hvorfor skulle det ikke gøre det? Og nu har vi lavet telt til vognen, så tror jeg, at det kunne også hjælpe Adria, hvis de vil sætte endnu flere, fordi det er et fint telt, og der er også mulighed for at sætte annex på. Og vi har lavet sådan lidt de farver, der matcher vognen. Det synes vi da selv, at det gør. Så det er rigtig fint. Og der er selvfølgelig gardiner og understykker, de ting, der skal være til at pumpe og plukke. Og alle de ting, der skal være. Og man kan købe original tæppe og original præsending og original termoloft, hvor man kan få elpumpe. Og alle de her specielle kampe udstyrsmæssigt, som man kan få det. Men det er jo til. Det tager jo ikke. Ja, altså vi siger jo kun 2 minutter for at blæse derpå, så lidt for at plukke det og sådan noget. Så det er jo simpelt. Rigtig simpelt.